Ikke sten, ikke ramme sten, ikke ramme sten! Bare rolig, vi er okay, vi er okay. Ja. Det er den der kat der. Ja. Kat. Jeg vil sige, var det ikke meget godt at tage de her bygninger igen? Jo, vi skal bare alle sammen køre ind og sætte os i dem. Jeg tror ikke, det er godt at sprede sig. Jeg vil gerne prøve at løbe op i det der tårn på en gang. Åh, for kæmpe, det er kæmpe, jeg sagde. Det er til at syde, så vi kan køre derhen. Vi kan godt køre derhen. Mener du, du sidder deroppe i det der igen og skyder først? Ja, det ved jeg gerne. Hvor vil du køre ind? Det var det, jeg tænkte, men det ved jeg ikke. Der kommer en bil til, okay. Okay. Så er det sgu ind i samme bygning alle sammen, og så lige dem sammen. Så skal vi også gå. Damer det først. Jeg blev skudt. Åh, oh, der er en derinde! Med shotgun! Fuck, fuck, fuck! Find en gunstig, han løber efter os, han løber efter os. Ja, han løber efter os. Jeg dør. Kom her. Kom her, din mand. Nej, jeg fik ham. Fik ham. Nej, jeg fik ham væk. Ja, det er med. Det var altså nogle andre, det der. Hvor mange var der? Jeg ved det ikke. Jeg tror, der var kun ham der. Dan, han ligger og bleeder nede der. Jeg tog en granat, og så lå jeg trække splinten ud. Så skød han mig, og så lå jeg down med en granat i hånden, hvor splinten var trukket ud af. Og så tænkte jeg bare, nå. Det er sjovt. God suicide. Nå, men Sebastian, vil du lige med ind og prøve det der first person ting? First person ting? Ja, i player ting. Og når, hvis det er der, ellers så er det bare i U4 tid. Jeg ser, om den har noget at få. Hvornår pokker det ikke kommet? De sagde, Thomas vil komme i dag. Det skulle det være. Nå. Jeg prøver lige at... Så går jeg ud. Det var ringen. Den havde ikke engang fået sig noget. Oh my god, det var bare... Det var sådan... Jeg tænkte, hvorfor ligger Dan ned, og så kan jeg bare se en, der står med en shotgun, sådan, hvad laver du? Tænkte han bare, han skød mig også, en gang. Kan man vælge det nogen steder? Jeg synes ikke, at jeg kan se det nogen steder, Thomas. Jeg ved det ikke. Custom match, nej. Det er ikke rigtig noget. Det er jo værd, at man skal hente en update først, eller et eller andet, jeg ved det ikke. Jeg får lige lukkespillere. Jamen, jeg har lige haft lukkespillere. Jeg tror, man skal gøre sådan her. Ellers er det på testserveren måske, jeg ved det ikke. Jeg tror, det er testserveren, fordi der er en opdatering til testserveren lige før. Hvor meget fylde testserveren? Det er det her ikke. Hvad? Så venter jeg bare, til det kommer. Nej, jeg skal lige så meget testserveren. Jeg har lidt nøje over at være her lige nu. Sådan, han kan da umuligt have været alene. Ja, der var flere. Vi havde jo også dem der er til os vest, eller var til os vest. Er det PUBG-tid eller EU-tid, Sebastian? Jeg var klar på SWAT, men det er I ikke går ikke ud fra. Jo, det vil jeg gerne også. SWAT er også okay. Ja. Er SWAT også okay? Fuck. Vi kan lige gå ind i den her foran. Den bygning, vi døde, Jørgens døde i, der er de. Ja, jeg har det, jeg prøver at kigge. Havl herind, hvis du kan. Er det jo? Jeg rykker lige en gang op. Når I er done, så bare kom op. Ja, det kunne jeg. Bare kommer i min bygning, når I kan. Så flygter vi. Ja, det ser du. Oh shit. Hvor fuck var det fra? Det var fra bygningen til din nord. Øst. Der er Mads, der er en, den der, hvor Sleepy hun var, der var der en om portalgulv lige til. Er du okay? Nej. Ikke okay, fuck. Ja, wow. Okay, de er lige oven på mig. What the fuck? To stykker lige oven på mig. Og jeg er ikke død nu. Hvad er det? jeg kravler bare lige. Der er så meget mere, jeg har. Men du er der ikke. Du vil ikke have lavet som om. Fuck og træls. Okay, der var en til. Og han finisher mig, ja. Der er tre i hvert fald i nærheden af, hvor jeg var. Ja. Det gik ikke så godt. De sidder sådan lige der rundt ved de der... Hvad hedder de? Mure-agtige halvmurene. Jeg flasher dem.
Ja, de er oppe at slås. Det var lige så dumt at sidde herude, synes jeg, tror jeg ikke. Jeg tror seriøst, det er meget godt, hvis solen var over på en, ikke? Mhm. Ja. Yeah. Men solen kommer. Den er... Ja. Nærmer sig. Jeg prøver bare, så jeg kan nakke de der rørhuller. Men de må jo komme ud på et eller andet tidspunkt, tænker jeg. Jo, men jeg tror, de har mere liv, end du har. Ja. Men de er ikke inde i bygningen. Jo. Så vidt jeg ved. Er de det? Jeg så lige en i indgangen der til min stiknord. Nå, okay. Jeg ser bare ingenting. Det er også svært, når man ikke går ind i nakken. Thomas! Yes, that's my name. Ja, hvad ved I? Rækker rundt i ånden her. I'm actually called Thomas, so that's great. Ikke hopper. Hold kæft. Den er med dø. Just saying. Jeg er ikke god på så. Jeg hører det. Coming. Fuck yeah, hit Thomas! Ja. GG. Ja.